Jeg tænker faktisk lidt, at jeg synes ikke rigtigt, at vi sådan opnår noget. Nå? Altså, jeg kan ikke rigtig se forskel på verden, før vi gik i gang, og nu. Jeg kørte i tog. Altså, og lavede en dum cykel. Hvordan kan vi lave noget, der virkelig, virkelig virker? Helt kort, ikke? Og nu kommer der lige noget, der er lidt nederen, ikke? Skovfældning og afbrænding i sådan noget sydamerikanske regnskov og sådan noget, ikke? Det er jo træer, der laver CO2 om til ilt for det første. Ja. De der træer har jo opmagasineret CO2. Så når du fælder dem og afbrænder dem, så tilføjer du det til naturen igen. 15-20% af verdens samlede CO2-udslip kommer fra skovafbrænding og skovfældning. Jo, det er rigtigt. Altså, det er sådan noget der, det er helt fucked. Men kan man lave en skov? Altså, Naturstyrelsen laver ca. 200 hektar ny statsskov hver år. Er det seriøst? Ja. Det er da meget fedt. Ja. Det skal vi ind i, det der. Det vigtige er jo bare, at man også, altså, at vi får lov til ligesom at præge det. Kan jeg ikke lige prøve at ringe til nogen og lige høre, hvad kan vi gøre lige nu? Hej, mit navn er Emil. Jamen, jeg skal lige prøve at forklare dig ideen hurtigt. Det er fordi, vi gerne vil lave en skov. Altså, vi vil gerne lave vores egen skov. Men ved du, hvem jeg skal snakke med? Svana. Det lyder da mega spændende. Det tror jeg godt, vi kan. Jeg kan godt tage ud i dag. Jo. Jo. Ej, hvor er det fedt. Hej. Så bliver det sådan et statsstøttet projekt. Perfekt. Mm. Som vi må blive en del af. Prøv lige at overveje, at det kunne lade sig gøre. Det synes jeg, der er ret vildt egentlig. Jeg synes bare, det kræver lidt også, at vi kan få lov at designe den. For jeg har nogle rimelig episke tanker, skulle jeg hilse at sige. En lille skov, som også er en form for sådan et klimamonument. Ja. Hvis du nu laver en skov med en masse træer, ikke? Mm. Hvis du så går på Google Earth, ja, så kan du også se monumentet oppefra, ikke? Nå, det ligner et træ. Jeg fatter det godt. Ej, så kan du lige plante et bøgetræ her, og så kan du sidde der og spise picnic og tænke på, at jorden snart går under. Ja, ja, perfekt. Nu skal jeg bare ikke lige stå i noget lort. Hvor er det henne? Er det dem derude, eller? Der er sgu da meget fedt herude, egentlig. Altså, det tror jeg, der kan blive meget godt. Det er lidt tæt på motorvejen, men altså. Hvad var det, han hed? Jens eller hvad? Jens! Ja. Hej. Hej, hej. Dags. Dag. Emil. Hej, Emil. Men er I i gang med at plante noget herude nu, eller hvad? Det er i hvert fald en ny skov, vi rejser her, ikke? Det er fedt. Så, ja. Men den er sådan lidt i rækker, altså det er sådan en vinstokskov. Når de her træer de bliver højere, så skal vi tynde dem ud. Og så på et eller andet tidspunkt, så opløser rækkestrukturen, så kan man ikke se det i rækker længere. Okay. Altså om en 50-70 år, ikke? Nå, okay. Ja, ja. Kan vi plante noget nu? Ja, det kan I da. Fedt. Du får mudder på støvlerne. De kan godt tåle, de skal bare vaskemaskinen. Okay. Det er da godt. En god grund. Det er en ordentlig. Bare ned på den i midten der. Fint. Sådan der. Super. Og så lidt løst henover, sådan så regnen kan trænge ned til den. Så. Ja, ja. Det er altså fedt det her, kan man mærke. Den der bliver da fed. Den bliver rigtig god. Hvor er Magnus henne? Har I set Magnus? Hvor er du henne? Er du kørt? Prøv at høre, altså vi skal jo lave vores skov. Det er Google Earth-monumentet. Ja, nu har jeg bare så kigget lidt, ikke? Ja. På grunde, man kan købe ligesom og sådan noget. Her der er der noget i højre dige, ligger nede ved Tønder. Hvad koster det? Det koster lidt over 500.000. Men det er jo også latterligt, at man skal betale 500.000 for at gøre noget godt. Altså, så må jo fandme, folk må også se det som en gave, hvis man kommer med nogle træer og planter dem. Mm. Altså, det er jo sådan en kæmpe værdig indgave. Jeg har ikke taget blomsterne her i en skov. Nå, okay, hvem er du? Men det er også ligegyldigt. Jeg går igen. Prøv at høre, jeg tager ud og kigger. Altså. Okay. Ja. Han siger, han er her. Hvad så, bro? Brosef. Nej, ikke? Prøv at høre her. Prøv at komme og se. Det er en planteskole, Emil. Nu køber vi fandme nogle grantræer. Og så skal vi have vores bøgetræ. Og så planter vi fucking det lort, mand. Hvor? Altså, en femtedel af den samlede CO2 af skovafbrændinger. Det er jo fucked. Men altså, så du har fundet et sted? Hvad? Du har fundet et sted? Hvad?
Nu handler det bare om, nu skal vi bare finde vores træer. Kan man holde det sådan her? Det kan du sagtens. Ja, skal vi have 100 nåletræer? Ja. Jeg fatter altså stadig ikke en skid, Magnus. Hvor er det derhenne? Det skal jeg vise dig. Er det her? Det er her, mand. Fuck, hvor fedt. Helt seriøst. Hvordan har du skaffet det her? Jamen altså, dealen er sgu lidt, at der ikke er en deal. Jeg tror ikke, der er nogen, der ejer det her. Jamen, det kan da godt være. Men altså, hvem skulle det være? Og vedkommende kommer nok ikke lige forbi i dag. Og hvis vedkommende kommer, så tænker jeg, nå gud, var det sådan træerne stod, kan jeg ikke engang huske. Grineren, det ligner et genialt monument op fra os. Nu gør vi det fucking bare en lille. Helt seriøst. Jeg forstår det ikke lige helt. Hvordan har du... Bush, mand! Er det offentligt eller privat, eller...? Kæft, det er da en genistreg, det her. Altså, det med sådan fedt. Et på Google Earth. Det kunne han fandme ikke lave, Leonardo DiCaprio. Skal vi også have mountainbike trail, tænker jeg? Nå ja. Tror du, han ringer efter nogen eller? Jeg ved ikke rigtigt. Det er ham, der har det her land her. Fuck det. Helt seriøst, fuck det. Nu planter vi det her lort. Kom. Okay. Okay. Så. Jo. Kan vi ikke lige gøre det ind over hullet? Ja, kæft, det er godt. Fuck, tænker vi alligevel... Jeg har sgu lige noget, jeg... Kan jeg gå med? Nej. Så skal der bare sige her nu, ikke? Hvad er det? Hvad? For helvede. Jeg er lige spadet, mand. Og så... Tror du ikke, at der er større chance for, at det bliver reddet op, hvis det der skilt står? At det bliver meget sådan en blikfang. Jeg tænker bare, hvis vi gerne vil have skoven til at blive. Det er sgu nok rent nok, egentlig. Men mission accomplished! Men spørgsmålet er, om vi bare lige skal stille det ved en anden skov, bare for at være nogle fuckhoveder, mand. Lad os gøre det. Dyrehaven eller et eller andet.